2016. Randers Festuges 40-års jubilæum. Hvor er det skønt at se, at der er så mange, som er mødt op til dette års fanisering. Censurfri for 26. gang. Og igen i år noget helt specielt. Stort velkommen her i dag. Det er år 26. Sidste år fejrede vi jo 25 års jubilæum. Det var stort. Men 26, det gør vi da til endnu større. Det her arrangement, det er en del af Randersugen. Det er en integreret del af Randersugen. Og det har det været i 26 år. Og det kan vi takke din mor for. Det var jo på en baggrund, hvor noget stoppede. Og lige sig besluttede sig for, at noget skulle fortsætte. Og sådan er det nemlig. Ting forandres. Man skal skabe nye ting for at fortsætte. Man skal bygge oven på det, der har været. Randers er jo en gammel by. Vi talte om lige før 675 års fejringen af købstads, var i år 1977. Men Randers er jo en 1000 år gammel by. Kunsten har ikke noget ansigt. Jo, det har den. Men den har det ansigt, den enkelte ligger i det. Det er lige præcis det, kunsten kan her. Den kan gøre os klogere på hinanden. Og husk nu en ting. De kunstnere, som udstiller her, har blottet sig selv fuldstændigt. Respekter det. Anerkend det. Kom med jeres feedback. Tag det til jer. Sådan tror jeg på, vi mennesker bliver klogere. Til sidst vil jeg bare sige, jeg har æren af at holde mange taler her i Randersugen. Det er en stor glæde. Det er en særlig glæde at holde denne her tale. Her tillader jeg mig at komme ikke kun en synge glad historie, jeg tillader mig også her at komme med en holdning til det samfund, vi er. Og det mener jeg lige præcis, at det censurfri handler om. Komme med sin holdning. Den behøver hverken at være rigtig eller forkert, men kom med din holdning. Til sidst så skal jeg sige, og det er jo den anerkendelse, jeg altid har mulighed for, det er at anerkende dig, Selina, for fantastisk arrangement. Håber, I alle sammen vil nyde det. Og så vil jeg bare sige velkommen hertil, og udstillingen er hermed åben.
Mit navn er Bente Kallehauge, og det kan godt ske, at det er et stykke tid siden, du har set mig sidst. Men nu er jeg her lige tilbage, og det er jeg glad for. Jeg har besøg af Rita Hedegaard. Vi er her på Censurfri i Randers. Og velkommen, Rita Hedegaard. Jo, tak skal du have. Det er meget glad. Ja. Hvorfor er du med her i dag? Ja, altså jeg har en lille veninde. Jeg går her på Billedskolen i Randers, sådan en gang om ugen. Eller nej, 14. dag. Ja. Og så har jeg mødt hende, og Hanne Falk hedder hun. Ja, og, kender jeg godt. Så kom hun ind og sagde, skal du da ikke med der? Jo, jo, selvfølgelig. Det vil jeg da gerne. Så det er en af grundene til. Der er bare mange her. Ja. Er det ikke 120, eller hvad er det? Jo. Ja, det er virkelig mange. 118 eller 120. Ja, ja. Ja. Men du går på den her billedskole. Det er, hvad kan være, hvordan har du kommet ind på den? Jamen, det var egentlig, jeg har boet i Aarhus. Ja. Og vi har haft en speciallægeklinik i neurologi. Ja. Hvor vi så har været lidt alternativ, været lidt fremme i skolen på det daværende tidspunkt. Ja. Og så skete der så det, at jeg fik brystkræft, og så synes jeg, nu er jeg også i en alder, hvor at man egentlig godt må gå på pension. Ja. Så, så blev vi enige om, at så holdt jeg. Det var jo et hårdt forløb, og der var mange tanker. Det sætter ting i gang, sådan noget, ja. Rigtig, rigtig det meget. Det gør det. Og så skulle vi også flytte til Djursland. Ja. Vi havde en gård derovre, som vi gået og har gjort i stand, og som egentlig var meningen, at vi ville lave et galleri derovre. Og har I så det i dag? Vi har det. Ja. Vi er lige blevet færdige. Jeg har lige hængt mine billeder op derovre. Ja. Og wow. Så nu skal vi bare lige finde ud af, hvordan skal det køre, og, og eventuelt lave en kunstgruppe derovre også, sådan noget. Mange. Der er mange. Vi har mange jern i. Mange. Der har været en lang proces, men, og i den proces har du fået kontakt med, eller fundet ud af, at du skulle på. Det var i den der proces, du fandt ud af, at du skulle gøre noget med dit liv. Ja. Ja. Det må man jo indrømme. Der er jo noget mening med tingene. Sådan har jeg det. Ja. I hvert fald. Og, og jeg har som ung gået på kunstskolen, eller Kunstakademiet i Aarhus. Okay. I Vestergade. Men det har så været keramik. Ja. Og eftersom man får børn, og, og hvad ved jeg, der sker jo meget, mange ting i ens liv. Ja. Og, og egentlig er jeg sygehjælper, og så har jeg lavet en uddannelse, og så har jeg lavet en masse kurser, eller lært en masse kurser. Inden jeg egentlig holdt, der har jeg både lavet kørt solterapi i mange år sammen med min mand, som er speciallæge i neurologi. Så vi havde både en praksis med neurologi, og vi havde en praksis, hvor jeg kørte alene med solterapi. Og så havde vi sådan, at vi var nogle af de første med akupunktur i smertebehandling og sådan noget. Og eftersom hele forløbet jo så, det har vi haft i 25-28 år eller sådan noget. Ja. Og så blev vi enige om, at da jeg så fik brystkræft, så synes jeg, at tiden var inde til, at jeg trak mig tilbage. Ja. Og så lukkede vi klinikken, og han arbejdede så videre, og så begynder jeg at arbejde med mit projekt. Ja. Og det er så at lave noget kunst. Og prøve at ligesom at udleve. Få noget af det ud, som du har inde i, som bare trænger sig på. Ja. Ja. Jeg har i mange, mange år skrevet digte. Ja. Så jeg har altid været så meget kreativ. Ja. Og også tegnet meget. Det har jeg også gjort som barn og sådan noget. Ikke også? Ja. Men så blev jeg enig om, at sådan skulle det være. Og så er jeg kommet bare over i Randers. Ja. Hvad er det? Det er Brits. Det er sådan et sted, hvor man kan komme. Der er også 12 kunstnere, der er tilknyttet derovre. Okay, okay. Brits. August Art hedder det. Okay, okay. Ja. Så der har jeg også gennem flere år været og blevet inspireret. Så du har da en vis baggrund for det, du kom med her i dag? Ja. Virkelig.
Ja. Du er egentlig, er du autodidakt, men du er grundig autodidakt. Så du har virkelig en basis for det, du gør. Ja. Det er også ligesom at finde sin egen genre. Jeg har altid været sådan en ildsjæl og kreativ og har altid haft mange projekter i gang. Ja. Jeg kan godt tænke mig at høre de der billeder, du har med her i dag. Du har to billeder med, og så har du en stor skulptur med. Ja. Skulpturen venter vi med at snakke om, men et af billederne, nu har du fortalt om din sygdom og lidt. Ja. Omkring lige kort din baggrund. Ja. Er der et af de billeder, du vil fremhæve i forhold til det? Eller eller hvad? Det er mest overrasket over, hvis jeg må sige på den måde. Ja. Det er faktisk mit billede af Jesu korsfæstelse. Ja. Jeg har faktisk lavet det billede bagved, altså baggrunden, for mange år siden. Ja. Og ikke rigtig vidste, hvor jeg skulle hen med det. Og så kommer der en, og så spørger mig en præst i Glæsborg, og spørger, om jeg ikke ville være med på en udstilling. Ja. Eller retter, der var en annonce i avisen, og tænkte jeg, det var måske noget. Ja. De havde sådan, og det synes jeg var en rigtig god idé i forbindelse med påsken, at man så skulle udstille et tema omkring Jesu korsfæstelse. Ja. Og så tænkte jeg, det var bare det. Ja. Det var det, der skulle til. Ja. Og på baggrund af det, så blev jeg faktisk lidt overrasket over, at jeg kunne få det frem. Ja. Og at det var så nemt for mig. Når de nu har stået der så lang tid. Nu skal jeg lige se på min mobil, for jeg tog lige et billede nu af... Nu sidder vi herude i hallen, og der er en vær larm her. Ja. Men sådan er det ikke også, at det er jo bare fantastisk. Ja. Hvis der ikke var larm, så var det forfærdeligt. Ja. For så var der ingen gæster, vel? Nej, så det skulle det jo helst være. Ja, det skulle det helst være, og der har været rigtig mange faktisk her. Ja. Men jeg tog lige et billede af det her inden. Nu kan jeg lige se her. Det er meget rødt, kan jeg jo... Ja. Hvordan det... Håbets farve. Håbets farve, ja. Og de hvide, striber og noget og så grønt. Så kan du se kraverne. Ja, det er rigtigt. Der er noget symbolik i, og det, det var faktisk præsten, der fortalte mig det. Okay. Der spørger, er det kraver, eller er det ørne, eller hvad er det? Det er faktisk kraverne. Og kraverne har en eller anden, mener jeg, nu må du tage det med lidt med forbehold. Ja, men altså... Men han fortalte mig, at det var det, der gjorde, at Jesus var til stede. Ikke fordi jeg er dybt religiøs eller sådan noget, men der er jo selvfølgelig tror på noget. Kraverne var det, der gjorde, at... At Jesus var til stede. At Jesus var til stede. Ved Jesus korsfæstelse. Okay, det er specielt. Hvor havde han det fra? Jamen, det var i testamentet. Okay. Og jeg har egentlig ikke rigtig sådan, egentlig ville jeg egentlig gå dybere ned i det. Men det har der ligesom ikke været tid til, fordi jeg har haft så mange projekter i gang. Men det er en af de der aha-oplevelser, når man maler et billede, og man bliver sådan ting, hvad skete der lige der? Lige netop. Godt nok. Og der er også, jeg kan sige, der er sådan en gul plet. Jeg tænkte, det var en lille spøgelse, eller en lille vind, eller den der hvor gode. Er vi henne? Ikke? Altså det, igen, det ligner et lille spøgelse. Ikke? Ja. Men der har vi også ligesom et håb dernede. Ikke? Ja. Også? Ja. Altså, som er med til at som altid er til stede. Ja. Sådan forbinder jeg det. Ja. Og så har vi de 12 disciple helt nede i bunden. Ikke også? Ah, ja. Det, jeg tænker på, jeg har også nogle gange tænkt på at også lave billeder med religiøs baggrund, eller indhold, men det må være altså også et billede af Jesus, men det må være svært. Altså, jeg kan godt forstå, at du synes, det var en stor opgave at lave, altså, og at du var forbavset over, at det lykkedes, altså, fordi at det er svært at udtrykke. Ja, og det var fantastisk. Det var en fantastisk proces, faktisk, ikke også? Ja. Altså, Hvor i forløbet har du lavet det her billede? Hvor lang tid siden du har lavet billedet? Det er faktisk ikke. Jeg har gjort det færdigt her i påsken. Okay. Op til påske. Ja, så det er faktisk, altså, som jeg siger, baggrunden havde jeg lavet, og den har stået der i mange år. Ja. Men da jeg så blev inviteret til det,
så skulle det bare være færdigt. Så skulle det være færdigt. Så var det det, ja. Det skulle være. Selvfølgelig. Det var som om, det var, jamen, det var det. Det var som fod i hose. Ja. Ja, fuldstændig. Ja. Du går stadigvæk, ja, du går stadigvæk ind på Randers Maleskole. Det gør jeg, ja. Hvordan ser dit liv ud i dag? Ja. Lige her i dag. Altså, jeg vil sige det på den måde, at jeg synes, at jeg er ved at få livskvalitet. Ja. Og jeg glæder mig over hver dag. Altså, når man har været sådan en proces igennem, så glæder man sig over hver dag, man har. Ja. Og jeg føler, at på den måde, at der er nogle ting, man skulle være igennem, for at komme ud på den anden side. Mm. Er du erklæret rask? Jeg er erklæret rask, ja. Og det er, hvor lang har jo den sygdomsproces? Altså? Næsten et år. Ja. Altså, man fik jo kemoterapi og, ja. Og stråler og sådan noget. Det hele, ja. Ja, altså, man kan godt føle sig palle alene i verden, ja. Men på en eller anden måde, så havde jeg mine børnebørn også. Og du havde en mening med livet. Mening med tingene, en kom meget tæt på mine børnebørn. Ja, ja, ja. Som jeg, i stedet for at lægge mig, selvom jeg havde smerter og sådan noget, så var jeg over hos dem. Ja. De boede på gården. Altså, vi har en gård derovre på Djursland. Ja. Der boede vi på gården, og så skete der nogle ting, som at jeg kunne være til stede derovre. Ja. Og være derovre ved dem. Ja. Og når de kom hjem, jamen det var jo bare så livsbekræftende for en, ikke også? Og, og tog alting afslappet, og dem var jeg også meget kreativ med. Ja. Så man var ligesom, jeg kunne forestille mig, at du har været tvunget til at ligesom, og du har gerne ville se bort fra dig selv, ikke også? Men her var du, der var et rigtig godt etasis, hvad siger man, altså en begrundelse for at se bort fra sig selv og ligesom lægge låg på smerte, lægge låg på angst og lægge låg på alle de der frustrationer osv. Skrækscenarier, man kan have i hovedet over, hvad nu der kan ske. Jeg arbejdede også i det halve af perioden, hvor jeg i kræftbehandling arbejdede også i klinikken. Ja. Og det var jo også for ikke at fokusere så meget på sig selv. Det var da hårdt, men det var alligevel det, at man havde sådan, jeg havde sådan en trang til at ligesom op. Omfavne verden. Ja. Hvad så med det andet billede, du har, du er med her i dag? Det er lidt mindre. Ja. Det er Luna og det er lidt... Svane. Hvad hedder det, siger du? Luna og Svane. Luna og Svane. Det er jo også... Det er fyldt af symbolik. Ja. Ha? Ja, det er det. Altså, mit... Altså, når... Min egen fortolkning er det. Ja. Det er, at... det er en meget farverig, altså hvis du ser alle farverne under neden, ikke også? Ja. Og altså, og rejsen. Ja. Ikke? Altså, Luna hun sidder på svanen, ikke også? Altså, og ligesom prøver at opleve verden. Ja. Ikke også? Ja. Det er... nogle stærk røde farver. Ja. Igen, jeg elsker rødt. Ja. Rødt og blåt. Men Luna, hun er mørk. Ja, Luna er mørk, så meget fordi hun for. Går jo ligesom lidt i baggrunden. Ikke? Hun er ikke en skygge af sig selv, eller hvad? Nej. Det er jo også det hele tiden med at finde sig selv. Altså, vi andre, man kommer jo, altså, vi udvikler os hele tiden. Ja. Altså, og hvis man er åben, så sker der jo nogle ting med en. Ja. Altså, hvor man kommer til at arbejde med sig selv, man ser sig selv anderledes, man oplever tingene anderledes, man er, intensiviserer, kan man ikke sige det, på den måde, at man er mere sensitiv, og man er mere, mere følsom for, følsom, hvad der sker. Ja, og altså, og man, de der ting, bliver man bedre til at lytte? Altså lyt efter, hvad det egentlig er, folk de siger og tænker, nej, de er vist ikke færdige med at snakke. Jeg lytter lige noget mere. Ja, det tror jeg faktisk også. Det er en af sige. De ting. Det kan Det er en af de ting, ikke også? Og også, at man, når man hører, man hører gerne på folks problemer, ikke også? Og man, hvis man vil nok sige, jamen, måske er det ikke noget, men for dem er det noget. Ja. Ikke? Altså for dem er det et problem, ikke også? Ja. Og det er jeg jo selvfølgelig vant til. Jeg er vant til at lytte. Jeg er vant til at have ørerne alle steder i mit job. Eller i mit kan job. Du så, dine billeder, er de så også, bærer de så også præg af, at,
alle de gange, du har lyttet, alle de her indtryk, du har, altså, fordi du har måske lægge ører til rigtig meget, som, hvad har du gjort med alt det der, du har hørt? Kommer det ud nu, uden at det, man kan sige, det var den samtale, det var den samtale, men altså, kommer det ud, bliver det omdannet ind i dig? Nej, jeg vil ikke sige, det er den eller samtale eller den samtale. Altså, jeg vil mere sige, at det er, at jeg synes, man kan lære noget, alt det, at man kan lære noget af hver menneske, uanset stand, uanset om det så er alkoholikeren og vagabunden, der kommer til. Jeg kan huske en gang, der kom en vagabund ind i klinikken. Og han satte sig på stolen, ikke også? Og så, så tænkte jeg, og så sad og forklarede ham hele sit liv. Ja. Og på en eller anden måde, synes jeg, at det var en meget rig oplevelse. Ja. At det lyder måske lidt banalt, ja. men igen, jeg føler, jamen han ville ligesom give mig noget. Ja. Og han havde tillid, det var også været en æresag for dig, at han havde tillid til at komme ind i din klinik. Ja. Ikke? Ja. Selvom andre ville nok skynde sig at smide ham ud, ikke også? Ja. På en eller anden måde gav han mig noget fantastisk. Ja. Ikke også? Og som jeg synes, at man kan bruge. Altså, det er på den måde, man udvikler sig, når man suger til sig fra andre mennesker. Ja. Ja. Jeg elsker at snakke med folk, og jeg kan også godt lide at observere og den måde, de gebærer sig på. Hvordan, hvad gør du så? Og den prøver jeg jo selvfølgelig at kanalisere over i kunsten. Ja. Ikke også? Eller det kommer naturligt nok? Kommer. Ja. Fuldstændig naturligt. Ja. Hvad med den store skulptur? Det er jo den er, hvor høj er den? Den er lige så høj, som vi er. Ja. 1,80 eller sådan noget. Ja. 1,70-80. Det var en meget lang proces at lave det. Jeg gik ude i august, der havde jeg en stående ude, fordi jeg havde så meget ro hjemme. Ja. Der var jo ikke kommet plads til tingene. Vi går jo og arbejder med det. Ja. Og så lige så stille fik jeg den bygget op, og lige så stille fik jeg den formen. Ja. Og her til sidst, der fik jeg lige som om, det var som om jeg fik det sidste på. Ja. Hans hat og med hvad hedder det, med rosen, ja. som jeg snakkede med Hanne Falk, altså som sparringspartner også. Ja. Og Britt ude i, altså, man finder jo nemt nogle sparringspartner, når man er i det miljø. Godt. Ja, det er rigtig godt. Jo, det er rigtigt. Altså, man lytter, og man hører deres mening, hvordan de oplever det, og så får man egentlig selv sat sin eget på plads. Men det er, den hedder den sidste tango, var det sådan den der? Sidste tango. Ja. Og dødsdansen. Ja. Og det er jo også selvfølgelig noget med det at gøre. Ikke også? Men det er, sådan er det bare. Ja. Sådan er det bare. Det har du ikke kunnet lade være med. Nej. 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 Det må jeg indrømme. Altså, for det første elsker jeg at danse. Ja. Elsker at danse tango, hvis jeg kunne få lov til det. Ja. og så synes jeg bare, at det var det, der skulle være. Ja. Det var det. Sidste hånd på, ja. Og så synes jeg bare, den var der. Ja. Så den der tango, det du har gjort, er det et opgør med, altså nu er du så videre derfra? Min kamp. Din kamp, ja. Ja. Er det kampen, der er din partner? Er det dig, der er kvinden, og kampen, sygdommen, der er den partner der? Lige netop. Yes. Det er jo fantastisk at se. Ja. Ja. Lige netop, ja. Det er det nemlig. Ja. Og så har vi også igen det røde i det, ja. Også håb. Ja. Ikke også? Og styrken. Styrken, ja, ja også. Ja. Ja. Den er meget kraftig. Bevidstheden. Ja, bevidstheden måske, ja. Også, ja. Ja, for den er ikke sådan en skulptur. Altså, den er sådan den jeg tænker om, det er en følelsesmæssig skulptur på en eller anden måde. For jeg havde tænkt, at det var sådan mand og kvinde, ikke også? Det kan man godt sådan se, det tror man også, og det er det også. Men på en anden måde, så er det nogle former, der svinger sig rundt. Altså, man kan tydeligt se, det er blødheden, ja, den bevægelse, ja. Mere end det er to personer, ja. På den måde. Altså, der er bare sat op, ikke? Ja, altså, ja, simpelthen. Det kan være en mand og en kvinde, og det kan også være det kampen, ja. Med
Ja, det som prøver at omfavne for dig, omfavne ikke mig, ja, som, ja, som du prøver at danse ud af. Ja. Ja. Ja, godt. Snur det er ud af. Rigtig flot sagt. Elegant, rigtig ikke? Rigtig flot sagt. Ja. Og lad dig lokke af dine børnebørn ud af, ikke ja, også? Ja. I stedet for, ja. Det betyder ufattelig meget. Ja. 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 Nærheden. Ja. Ja. Ikke også? Og accepten. Også det, ja. Accepten, at den er der. Man er der. Og vi kan ikke løbe fra den. Nej. Vel? Nej. Det er nemlig at tænke den noget der med. Den har omfavnet en på en eller anden måde. Også. Men du har ture at se den i øjnene, uden at blive dens. Ja. Kan man sige det? Altså. Ja, fordi at jeg har besluttet, skulle tingene gå helt anderledes, end jeg egentlig ville. Så vil jeg sige, jamen, sådan et forløb, det bryder mig ikke om at komme igennem. Nej. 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 Jeg synes, det var hårdt. Jeg synes, det krævede meget. Ja. Det var en prøvelse, vil jeg sige. Ja. Og vi skal jo tage nogle beslutninger her i livet. Ja. Altså, om man vil, eller det er eller ej.